Ja, vi skal prøve at se lidt nærmere på en kommando, der hedder Parametric Plot. Som kan bruges, hvis man gerne vil vise, hvordan en partikel for eksempel bevæger sig over tid, hvis man kender, hvordan x og y koordinaten ændres over tid. Så udgangspunktet er, at vi har en funktion, der kan se ud på den her måde. En funktion, der hedder x, og som afhænger af parameteren t, og som ændrer sig på den her måde. Det kan være sinus til 2 gange t minus 1. Til sådan, så har vi så en funktion af y. Det kan være cosinus til, hvad siger vi, 3t. Og så har vi defineret de her to funktioner. Som parametric. Vi skal lige køre den sådan, at matematikere ved, hvad det drejer sig om. Så nu kan vi bruge x og y som funktioner, fordi de er blevet sort herovre. Godt. Så hvis man vil se, hvordan x-koordinaten ændres over tid, så kan vi gøre noget stil med det her. Plot x som funktion af t fra t lige 0 til, vi sætter bare op til 10. Og så ser kurven ud på den her måde. Vi starter minus 1, og så svinger den op og ned. Vi kunne have gjort præcis det samme med hensyn til y. Sådan her. Så kan vi se, hvordan de to ting svinger i forhold til hinanden. Men vi kan ikke se, hvorhen punktet er. Fordi det ene er en koordinat. Den blå, det er x-koordinat, og den lille, det er y-koordinaten. Og så har vi tiden ud af x-aksen. Men hvis vi gerne vil fjerne tiden fra det her plot, men derimod have x hen af x-aksen og y op ad y-aksen, så skal vi bruge en anden kommando. Og det er der parametric plot bliver interessant. Så vi finder kommandoen parametric plot. Og der skal jeg så sige, at jeg vil gerne plot x mod y. Og så på normal vis skal vi sige, over hvilket tidsinterval er det, vi vil plot. Nu tager jeg bare op til t lige 3. Hvis jeg gør det, så får jeg plot, der ser ud i stil med det her. Det er faktisk lidt meget. Sådan der. Og det vi starter med, jeg går ud fra, at vi starter i det punkt heroppe. Det kan vi faktisk lige undersøge. Jo, vi starter heroppe. Så til tiden lige 0, så har x en værdi på minus 1, og y har en værdi på 1. Og når vi så skruer frem for tiden, så er den så følge den her banekurve. Og vi kan lige prøve at køre lidt længere frem. Hvis vi kører 3π frem, så ender det med at blive en lukket kurve. Hvis vi kører 2π frem, så gør den det også. Så jeg prøver sådan lige lidt frem. Okay, der skal 2π til, inden man har sådan en fuld lukket bane. Og så har vi et plot, der ser ud som det her. Så langt så godt. Så har jeg faktisk tænkt mig at ændre lidt på de to funktioner, vi bruger. Det er jo ikke sikkert, at de ændrer sig cirka lige meget, både på x-aksen og på y-aksen. Fordi nogle gange kan man godt være udsat for, at den ændrer sig meget lidt på den ene akse, men rigtig meget på den anden. Og hvis det var tilfældet her, så ville det se ud noget stil med det her. Hvor kurven så bliver meget fladtrykt. Og det tager den faktisk højde for selv. Det jeg tænkte på, det var om skaleringen af akserne bliver forskellige. Det ser ud til, at de bliver nogenlunde ens. Afstanden fra minus 1 til 1, den svarer cirka til, at man går 2 skridt ud af x-aksen. Så er det faktisk ikke nødvendigt at korrigere for det. Så på den her måde, så kan man så få vist en bane, som en partikel følger, hvis den er beskrevet ved hjælp af x og t og y og t. Godt. Det er det, jeg vil vise her.